Hvad forestiller du dig, når du tænker på en arkitekt? Og hvor langt kan et sugerør blive skudt afsted på en snor? Det var bare nogle af de opgaver, en gruppe læger skulle prøve at finde ud af, da de var taget til workshop om køn, fordomme og undervisning på Experimentarium. Jeg synes, at emnet, som den her workshop nu havde, det var ret relevant for min sådan lærergang. Og så var det, jeg tror bare, at jeg har sådan et eksperimentarium, så ved jeg, at der sker noget godt. Videoer med kønsforskere var med til at skyde debatten i gang, da forskellige påstande skulle afprøves på kursisterne. Synspunkterne var mange, og der var flere gode diskussioner i grupperne. Altså, der er sådan en stor, fed orange post-it på min ryg, hvor der står, du skældner piger og drenge, når du underviser, du forskelsbehandler. Fordi man vil jo gerne... Jo, det er undervisningen for tjern, så det kunne godt, du gør det. Ja. Ja. Forventningen var, at jeg blev sådan provokeret af nogle andre holdninger, og at jeg kunne diskutere det og få inputs i forhold til de her kønsroller. Fordi det er lang tid siden, jeg har diskuteret køn i naturfagene. Det er ikke noget, jeg sådan umiddelbart tænker over til dagligt, men det har jeg fået ind nu, sådan lidt mere. Til sidst skulle lægerne skrive et brev til dem selv om, hvad de ville tage med hjem fra dagens workshop. Brevet vil så dukke op i deres postkasse på et senere tidspunkt, så de nye input ikke vil blive glemt. Det, jeg tager med mig hjem, det er, at jeg vil have fokus på, ikke? Hvordan jeg ligesom reagerer over for mine elever, hvad det er, jeg forventer af mine elever. Fordi jeg tror på, at de agerer i forhold til de forventninger, man lægger til dem. Og hvis jeg kommer til at agere med nogle kønsspecifikke forventninger, så er det jo også det, jeg får igen.